Dingo Missen. Velkommen på kanalen. Tak for det, tak for det. Stor kanal. Stor kanal. Stor mand med en stor kanal. Det her kan potentielt faktisk godt være første video, der nogensinde kommer op på den her kanal med paddle. Hvad siger du til det? Er der ekstra pres på dig? Jeg synes, det er sindssygt, især med vores paddelfortid. Det er det, jeg ikke ved derude. Vi har virkelig haft mange absurde kampe, så det betyder meget for mig, den her kamp. Derfor så har vi selvfølgelig lige været ude og handle et nyt bat. Du ved, skoene er clean. Du har lagt nyt grip på os, du tager det altså fuldt seriøst. Alt spiller. Men det forstår jeg også godt, bro, fordi at i dag, der har jeg givet chancen for at kan vinde 5.000 kroner, hvis du slår mig. Og apropos det, der er nogen derude, der ser med, som er nogen i vores omgangskreds her, så ved jeg også godt, at vi har haft vores wager matches. Det har vi, og du er i minus på den konto. Jeg er ret stor minus. I dag, Dingo, der kan du vinde 5.000 kroner. Vi skal spille en bedst af 3 krydsmatch. Reglerne kan jeg lige forklare her. I en krydskamp, der spiller vi kun på halvdelen af banen, og i dette tilfælde spiller vi kun fra venstre side af. Reglerne er som en rigtig kamp, men rammer du i den forkerte side, altså i højre side i dette tilfælde, så er bolden ude. Med mindre, hvis du rammer højre side først, og anden bouncet ville have ramt den venstre side, som vi spiller i, så er bolden altså inde. Så her gælder det også for mig, at Dingo i momentet at vurdere, om bolden vil ramme vores venstre side, eller om anden bouncer vil ramme højre side, og dermed være ude. Ellers er reglerne som i en helt normal paddelkamp. Bedst af 3, vi spiller golden point, det vil sige 40-40, så næste point vinder. Vinder du, får du 5.000 kroner. Taber du, så taber du ikke noget. Så det er egentlig faktisk en win-win for dig i dag, bro. Aftale. Og du skal vide, altså jeg skal have de penge. Jeg er en broke bitch. Jeg tænkte, jeg skulle lave den her serie, men der er tingene faktisk, at jeg skal lave nogen, der er dårlige til paddle. Første video bliver med dig, som faktisk godt kan finde ud af at spille paddle. Jeg tror bare, at du vil trash talk mig. Jeg tænkte, nu vil du også lave det med, du ved, Jeppe, no hate til Jeppe, drengene, du ved, der er Drøjer missen, med al respekt til drøjer. Du er fucking lort. Du kan ikke ligge en sav. Du er fucking lort, drøjer. Jeg elsker dig, men du er lort til paddle. Lad os gå i gang, bro. Er du klar? Ja. Gør det. Held og lykke. Skriv ud i kommentaren, hvem tror I vinder, mig eller Dingo? Held lykke. Alright, vi har den her vinkel herude bag glasset, og så har vi den her vinkel. Bedst af 3, Dingo. Spil om saven. Spil om saven. Stop bolden der, ser den? Ny stopbold. Lille op. Madsen starter. God kamp, 5 lapper. Den her må jeg ikke tabe, chat. Jeg spiller for hele Aarhus. Det her det er hele Jylland. Prøv at se den der single bounce. Ja, tak. Ej. Der! Der! Fuck, mand. Det er så lækkert! Så er der pres på til at starte med. Det er så lækkert! Kom nu, Aarhus! Ja, tak. Men nu hvad? Hvor er det længe, Dingo? Jeg er så skildret herovre, mand. Jeg kan ikke tale til Madsen Dating. Det kan jeg ikke. Det kan jeg sgu ikke. Det er godt. Heldigt op. Der. Det er så kæleagtigt. Han kommer frem, han ser ikke den her. Sæt ned der. Sæt den derovre. Op dernede. Ej, det er udspillet. Du har mig der. Det er udspillet. Godt lavet. Okay, han har trænet smug ham der. Jeg skal have de 5 lapper, bror, mand. Kom nu, jeg er så broke. Out. Sepper. Træn min baghånd, Sepper. Sepper. Hjælp mig. Så har vi problemet igen. Sorry, lorteslag. Smash, står det lille. Han er så høj, gutter. Han er så høj. Kom nu! Ej, hvor er det lækkert, Mads. Vigtigt. Jeg har haft 6 breakbolde. Men så ved jeg det jo heller ikke. Baghånd. Lille stop. Der. Det er så lortelængde. Ja, bare hen i baghånden. Sepper, kom nu. Lyng. Lasse Paddel. Raul. Men det gode er, gutter, Mads har heller ikke nogen baghånd. Mads har heller ikke nogen baghånd. Bare se her. Det er så nemt. Derover. Frem. Og så bare ud med den. Okay, han kan jo også godt. Se, hvad det Sepper. Ej, hvor ligger den flot. Hvor er jeg langsom? Fuck, jeg er så fed overvægtig. Kom nu, Dingo. Ej, Nu var det så heldigt lov. Han aner ikke, hvad han laver. Det er da godt. Så kom. Kom her. Kom her, Mads. Kom. Der. Der. Bliver fanget der. 40-40, gutters.
Breakball. Det er sådan, vi kender opskriften. Ej, perfekt op. Ja, tak. Kom nu. Lad nu være med det der! Du er så heldig. En breakball mod 6. Sepper. Så kom. Hop! Nej, hop op! Min forhånd er tilsvarende god, min baghånd er dårlig. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Hvor er det dårligt. Lad nu være! Du kender vinklerne. Kom nu. Det er det second bounce, Dingo. Det er min ven. Sådan, nu går der vok. Godt noget. Kom nu! Det gør jeg simpelthen ikke, det her. En mere, gutter! Det gør jeg simpelthen ikke. Jeg smider ikke 40-0. Hold kæft, hvor spiller dårligt paddle nu. Ind. Ej! Hvordan choker jeg det her sæt? Ringe paddelspiller, mand. Fuck, hvor er du klam. Hvorfor er det, jeg gør det hver gang, mand? Hold kæft, jeg er idiot. Hvordan smider jeg den her fuldstændig sindssygt? Forrest er Aarhus. Nå gutter, det var 1-0 Dingo. Smider simpelthen 4 sætbolde. Nu må tage den næste 2. På grund af veldig tidspresset, så i anden, potentielt tredje sæt, der spiller vi med en sav. Det vil sige, du har en sav, fejler på den, så får modstanderen point. Jeg starter. Fuck. Gutter, mine ben er tunge. En sav. Kom nu. Kom nu. 1-0, vigtigt. Kom nu, fede vindrikker. Penge. Så lækkert. Så lækkert. Ja, tak. Ingen undskyldning herfra. Kom nu. Breakball. Jeg er så fed. Det er løgn. Altså, hvad sker der? Nej! Fuck, en maratonbold. Hold kæft, det var hårdt, det der. 30-40. Nej, 2-0. Nej, 30-40. Jeg svær 2-0. Jeg lover det, det var 30-30. Nej, gjorde ikke. Kig replay. Kom ned og kig, hvis du vil. Okay, skal vi hvad? Prøver at teaser til en sejr. Det er 5 lapper, gutter. Efter VAR review, så kan vi se, at Dingo han prøver at snyde sig til point. Men det går ikke. 2-0 til mig. Og gul kort. Ja, gul kort. Går den, så går den.
Nej, det må der få en sav. Ja! Hvad laver jeg? Lad nu være! 3-0. God. Fint op. Jeg kan ikke bevæge mig. Han er knækket nu. Hold op. Der! Og så lukker vi den. Good bat! 4-0. 5-0. Du er knækket, bro. Han behøver ikke bevæge mig efter første sæt. Det var crazy. Sorry. En lille dreng. Kom nu. Tæt bold. 40-30. Vi har kun vi kan ikke nå et helt tilbage, så jeg tænker, vi kører en match tiebreak her i sidste sæt. I stedet for til 10, så kører vi til 15. Fuck, det er nøjeren, men vi gør det. Overvej til 15. Vores Vejle, ja, det er for jer. Kom nu! Vigtig point. Altså, hvorfor tager den igen? Du kæmper. Fuck! Jeg kan ikke få den over den bjørn. Sorry. Han er så heldig, en lille fucking dreng. Op. Ja, ikke den her gang. Du satte sig der. Kom nu. Han er træt dernede. Det gør jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke noget at returnere? Ja, jeg er træt. Jeg kan ikke snakke til jer, gutter. Kom nu. Spiller klogt der. Jeg kan ikke save. Vinkler, det er en god vinkler. Det er vigtigt, at jeg ikke skal tabe 5 lag her. Lad ham slå. Jeg er for træt. Kom nu. Han er knækket. Det er lige før Johnny kan slå med den form, bro. Ærligt, Johnny Gade har bedre form end mig. Det er så vildt, det her. Hvordan er jeg så dårlig til at save? Altså, sorry. Det er jo sindssygt, jeg kan finde ud af det i dag. Det gør jeg ikke. Jeg taber ikke begge mine save der. Det gør jeg simpelthen ikke. Nej! Hvis jeg choker igen, ikke, så er jeg sygt kugt. Det gør jeg simpelthen ikke. Ej, hvor er jeg dårlig. Kom nu. 10-8. Det er så stor mulighed. Ja, du havde mig der. Jeg var helt solgt. Kom nu. Slå nu! Kom nu. Der. 13-9. Kom nu. 14-10. Matchbold.
er så langt ude. Du vinder på kondi. Hvor er det vigtigt, at 5 lapper. Keder det Aarhus. Farmand, han drikker for meget vin. Vigtigt. Den går det var en kamp, det der. Saber simpelthen 2-1 millimeter for at vinde 5 lapper. Hvad siger du? Jeg har så meget brug for det. Altså fucking broke. Men bro, kæmpe fornøjelse. Sap godt med. Jeg har spray på hånden. Det er lækkert. Tusind tak for med. Hvis I vil se mere af det her i fremtiden, så gerne skriv i kommentaren, hvem skal udfordre næste gang til en wager. Skriv nogle navne, og så håber jeg, I kunne lide den. Smid et like og subscribe. Ses vi. Adios. Hey.